i juli måned i Lillebælt, og sommeren er på sit allerhøjeste. Solen står rigtig højt her, og vi har lige været ude og have et helt fantastisk dyk. Stedet er Voldsted og er et af de steder i Lillebælt, som er lidt mere uforstyrret. Der er knap så meget trafik med dykkere her, men derimod er det også et af de steder, som er rigtig, rigtig spændende. Her er alt lige fra hummer til store fladfisk og pikvarer og alt muligt andet, store torsker for den sags skyld. Et rigtig, rigtig spændende sted. Der går forholdsvis dybt herudad. Det bliver rigtig hurtigt dybt, og det er en spændende undergrund, der er herude. Det man skal være opmærksom på også, det er, at det er et af de steder, hvor der også kan være rigtig meget strøm. Så inden man tager herud, skal man huske at kontrollere strømmen. Det er et strømfyldt sted, som kan være lidt lumsk, når man kommer herud. Men nyd det herude, det er rigtig, rigtig spændende.